Jeg hedder David, og jeg læser Global Business Informatics her på IT-universitetet. Som mit bachelorprojekt har jeg lavet et samarbejde sammen med Lego, hvor jeg undersøgte, hvad der motiverer softwareudviklere. Det, jeg gerne ville undersøge, det var, hvad er det penge, der er vigtigt for en softwareudvikler, eller er det mere nogle interessante opgaver, og hvordan får vi nogle gode softwareprodukter ud af at motivere vores medarbejdere. På Global Business Informatics, der lærer vi, hvordan man leder og styrer processer, og hvordan man leder og fordeler arbejde. Så derfor er det også utroligt vigtigt, at man så kan kombinere det med noget teknologi, at man kan gå ud i en softwareudvikling og så sige, jamen er der nogle processer her, vi kan optimere her, og kan vi optimere det for at motivere vores medarbejdere mere? Jeg synes, det aspekt omkring ny teknologi har jeg altid synes utroligt spændende. Og endnu mere spændende, hvad er det, der ligger bag ved ny teknologi? Og ved at læse Global Business Informatics, så kan man få den her forståelse for, hvordan forretning og teknologi faktisk hænger sammen. Og hvordan det spiller sammen i et større sammenhæng. Det har altid synes været utroligt spændende. Udover det faglige, så det liv, der er herude, har haft utrolig stor betydning for en. Både det sociale med, at vi alle sammen er det samme sted. Vi er ikke særlig mange studerende herude, og vi er i én bygning. Men bygningen er designet på den måde, så alle ligesom støder ind i hinanden hele tiden. Og det vil sige, at man lærer utrolig mange mennesker at kende, for det er samme mennesker, man ser. Og det gør det utrolig interessant, og det gør, at vi har et rigtig godt socialt liv herude, og vi har mange forskellige studiedrevede organisationer, hvor man kan deltage i, hvis man har lyst til at være med. Og så de fleste mennesker kender alle, eller ved, hvem hinanden er. Og det har været utrolig vigtigt for mig, når jeg skal studere, at selv når man er i de perioder, hvor man tænker, det er godt nok lidt hårdt, at man så hele tiden har nogen at gå til, og man tænker, at der er også andre, der sidder i samme situation som en selv, så man ligesom kommer videre fra det punkt. Det betyder utrolig meget, når man studerer, når det især i tider, hvor det er hårdt.